tjekker, at det hele er fint og klart. Så er det blevet 2024, og nu fra i år er det blevet et lovkrav, at man skal skyde med blyfri ammunition i sin rifle, når det er jagt. Undtaget er randtændt ammunition, som salonrifler og de mindre kaliber luftgevær. Der er det stadigvæk lovligt at bruge bly. For lige at få ridset op, fordi der er mange spørgsmål, kan man se rundt omkring på de sociale medier, og meget forvirring. Der har været meget snak op til omkring nogle kaliber, der så ikke længere ville blive lovlige. Når man gik over til blyfri, så ville det ikke være muligt og lovligt at kunne jage de større vildarter især. Men lovgivningen er på plads nu, og det er faktisk det er blevet en rigtig fornuftig løsning, synes jeg. Fordi at for eksempel en af de kaliber, der har været meget snak om, det er 6x55. Der har førhen været et lovkrav til, at til de store vildt, klasse 1-arterne, kronvildt, dovvildt osv., der var et krav om, at kuglevægten skulle være på 9 gram. Og der er reglerne blevet, som der er i dag. Klasse 1, kronvildt, dovvildt, sika, muflon og vildsvin. Der er der ikke noget krav til kuglevægten, men der er et krav om, at kaliberen skal være mindst 6 mm. Energien på 100 meter, E100, den skal være mindst 2.000 joule. Så det vil sige, og det kan man mange gange kan man se på sin ammunition, så er der tabeller bagpå, hvor der står, for det meste både metrisk og i tommer, hvor man kan se både hastigheden og energien. Det her det er så en 308. Der er der ved 100 meter, der er energien på den her opgivet til 2.837 joule. Så en 6x55 og mange gange vil en 243 vil faktisk levere nok energi på 100 meter til at det er lovligt til kronvild, dovvild, sika, muflon og vildsvin. Klasse 2 arterne, det er råvild og sæler. Der var også førhen en minimumsvægt på projektilet. Der er der nu en kaliber, der hedder mindst 5,5 mm, så det vil sige en lille smule mindre end klasse 1-arterne. Og så er energien på 100 meter, det er det samme som det var før, 800 joule. Så det vil sige, der kan du stadigvæk bruge kaliber 2,22, 2,23 og lignende, så længe de er 5,5 mm og op efter, og de leverer over 800 joule på 100 meter. Klasse 3-arterne. Der er ikke noget ændret. Det er ræv, vaskebjørn, mårhund, hare, sumpbæver, skarv og gæs. Hvis man skyder det med riffel, så er energien på 100 meter E100. Det er mindst 175 joule. Så det vil sige, at der kan de fleste projektiler eller de fleste patroner i 17 HMR og 22 Magnum, der er mange af de lidt mindre kaliber, der godt kan være med. Men det er det samme, som det har været førhen. Klasse 4-arterne, husmår, iler, mink, vildkanin, bisamrotte, hønsefugle, blishøne og ænder og måre. Der er det så E0, det vil sige, ved mundingen skal den levere 150 joule. Så det kan man også godt med en ganske almindelig salonrifle 22 LR i de fleste patroner. Det kommer selvfølgelig an på mundingshastigheden, men de fleste de vil kunne levere 150 joule ved mundingen. Klasse 5-arterne, det er som det har været førhen, duer, kravefugle, vadefugle og stære. Der er det så ikke energi nu, men hastighed V0, hastigheden ved mundingen, mindst 200 meter i sekundet. Og hvis det gælder luft, altså luftdreven, som luftgevær, PCP, luftgevær osv., så skal det mindst være 5,5 mm i diameter projektilet. Så det var lige sådan en hurtig gennemgang. Så har du en 6.5-55'er. Så er der ingen problem. Forskellen i massefylden mellem bly og kobber er ca. 30%. Så det vil sige, hvis du skal have et projektil, der har samme længde,
så ender du med at få et, der er cirka 30% lettere. Men skal du have et, der vejer det samme, så bliver det 30% længere, så derfor var det et problem, især i 6555'eren, at skulle man have en 9 grams kugle i blyfri, så blev den så lang, at riflerne simpelthen ikke kunne stabilisere den. Så blev man nødt til at skulle have en ny pipe på sin rifle med en meget større stigning. Og det er jo en ret bekostelig affære. Men der er det lavet så nu, at der er ikke noget krav til kuglen, og der fås rigtig mange blyfrie alternativer i fra 6 gram og 7,8 gram, der ligger rigtig mange blyfrie alternativer, og de vil længdemæssigt svare til et tidligere 9 grams projektil med bly. Så derfor tænker jeg, at der kommer til at være masser af løsninger. Det bliver selvfølgelig sådan, hvis man, når man går over til en ny patron, uanset om man skifter fra blyholdet til blyfri, eller man bare skifter mærke, køber en ny rifle, jamen så er det en god idé at prøve nogle forskellige patroner, fordi du kan sagtens få en patron, en kugle, der skyder ufattelig godt i din rifle, og i naboens rifle, der skyder den af helvede til. Så det gælder om at komme ud og prøve nogle forskellige. Og jamen, som jeg sagde før, jeg synes faktisk, det er blevet meget fornuftigt, at man har fjernet kuglevægten, fordi det, der gælder, det er selvfølgelig energien. Det er det, der dræber dyret. Det er den energi. Og typisk, hvis man har den samme krudtmængde bagved, når man har sådan en, nu er det en 308, en Gecko Zero. Den her, den ligger på 8,8 gram, eller 136 grains. Men i forhold til, hvis jeg har skudt en 150 eller 165 grains, så hvis man har den samme krudtmængde bagved, men projektilet lige pludselig bliver lettere, så vil det resultere i, som hovedregel, at projektilet forlader mundingen med en højere hastighed. Og det vil sige, energien, som projektilet har, selvom det er lettere, hvis det så har en højere hastighed, så bliver det samme eller mere. For det er selvfølgelig et lettere projektil kan sagtens have mere energi, hvis det har tilstrækkelig høj hastighed. Så energien, det er jo faktisk krudtmængden her bagved. Alt det, der er i hylster, det er jo faktisk det, der slynger det afsted, der bestemmer, hvor meget energi det får tilført. Og så er der alt muligt med udformningen på projektilet og så videre, der gør, hvor hurtigt mister det energien, når vi kommer ud på de længere distancer. Det er energien, der bliver afsat i mål, der er det vigtige. Så det er derfor, synes jeg, at for en gangs skyld, der er det blevet en meget fornuftig løsning, man har lavet, når man nu skal over til blyfri. Og så vil jeg bare sige, knæk og bræk i den kommende jagtsæson. Det kommer snart regnfjervideoer herfra.